Ja, her er en lille update på selve simulator-delen af vores robotprojekt. Jeg har kodet en simulator, som illustrerer robottens bevægelser, sådan de mest basale indtil videre. Vi kan se den herovre, jeg ved ikke lige hvor godt man kan se den, men her der kan vi tage shoulder angle, altså hvor vi ser at det her, det er det jeg kalder shoulder, altså det led hernede hedder shoulder, hvor at shoulder roll er ligesom rundt omkring, er ligesom sådan rundt omkring den akse. Øh, det er shoulder roll, og så har vi selve shoulder angle, hvad hedder det, elbow angle her, som er det øverste led, hvor vi kan se, at den følger med både i højre og venstre side. Og så er selve shoulder angle, så det er ligesom sådan en illustration af en arm her med, at hernede der har vi selve skulderledet, som kan rulle omkring sig selv, og det kan have en vinkel herude. Og heroppe der har vi så albuen, som jeg også kan, som har sit eget lille led, og så herude på spidsen, der skal vores værktøj så sidde, eller hånden, om man vil. Så det var update på noget kode.